Hvordan fanden stavs du Joachim? Joachim! Jeg ved sgu da ikke, jeg ved sgu da ikke! Joak! Okay, okay, jeg er klar derinde. Jeg gør det mørkt, og så tænder jeg den. Og er I klar derinde? Ja. Det er ikke hvorfor fucking mærke. For helvede sind, du tager mig. Mange stacks er der i dem. Er I klar? Ja. Fuck, det er vildt, jeg udmelder din idiot, mand. Og lad os smadre, jeg kom til. Okay, jeg smadrer døren. Vent, jeg smadrer, jeg smadrer døren. Vent. Lige finde der. Hvor fanden er døren henne? Nej, det sker ikke. Ind i huset, ind i huset. Er I klar? Ind i huset. Tryk. Er I klar? Tryk, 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 tryk. Nej, la. Vent. Stop for satan. Wow. Fuck. Det er så fuck det her. Okay, prøv at stoppe håndtaget. Jeg gør det lige så det går hurtigere. Prøv lige, jeg vil flytte dig. Okay. Vent, jeg gør det lige så det går lidt hurtigere. Jeg skruer lige op for den ude. Jeg er flot, din idiot, mand. Fuck for helvede. Jeg har slukket den. Hvad fanden? Okay. Åh, lad jeg kan slukke herude her. Hvordan er det helt præcis blevet smadret? Prøv at høre, når jeg har lavet den her, ikke også, så kan den ikke slukkes. Den kan ikke slukkes. Det skal nok blive sjovt. Den kan ikke slukkes, når jeg lige har sat den til her. Nej, ikke til fjern det der, Jeppe. Nå. Det kan ikke stoppe! Nej, det ved jeg godt. Hvad fanden, det stoppede? Det stoppede. Gjorde det? Det er ikke mere. Fordi så kommer til at ændre noget. Vent, undskyld. Er der overhovedet mere i den? Så for satan! Yeah! Det er helt godt, det er helt godt. Jeg kommer ind! Sådan! Fuck, jeg kan ikke se en skid, mand, det er vist der. Aaaaah! Lad os ikke prøve at tage taget af. Prøv at tage taget af. Se hvor langt... What? Fuck, det ser vildt ud. Fuck, kom ud og se, kom ud og se, kom ud og se, kom ud og se. Fuck, det ser fedt ud. I skulle have lavet med 3 kroner i bunden. Jeg er klar til, at jeg fyrer en af de store endnu. Okay. Den kommer der. Det er klokken, højt, det er klokken 12, raketten. Ja. Okay, fint. Så er vi ind i huset igen. Sæt tape på. Kom ind, kom ind, kom ind. Kom ned. Fuck man, det er ikke særlig mørkt. Åh, der er en, der er smadret der. Fuck man, kunne det ikke være vildt, så bare sætte 8 dispenser op i stedet for 3? Fuck, det kunne være lort. Jeg ved, jeg kan lige gå ind og tjekke, om jeg kan få flere items med en gang. Åh, der står en masse. Hvad fuck sker der for lige der village, jo? Jeg kan ikke se en skid. Hvor for helvede, har I sat ungerne henne? Hør det. Hvor er udgangen der? Det er mig, der fyrer alt det røde af.